løbet af oktober. Skøn tid her på Isefjorden. Vi har hygget os i går i Mopa-regi. Mogens Rasander, han havde lavet virkelig lækker skibberlapskovs, og der var hyggestemning, rigtig Mopa-hyggestemning. Så satser på at fange en lille havørred herude, eller måske en stor en, helst. Der har kun været et enkelt tilbud, som desværre røg igen. Men det er jo lækkert at være ude. Jeg tror, at vandtemperaturen ligger omkring de små 10 grader, 8-10 grader, så det er faktisk helt perfekt. Der er meget ålegræs i vandet i dag, så det er lidt besværligt fiskeri. Men jeg satser på at sejle ind til Skredebjerg. Så er vi i nærheden af Skredebjerg, så ålegræsen den bliver ved med at være her i rigelige mængder. Men jeg håber, at jeg kommer til at kunne fiske lidt bedre herinde i Skredebjerg. Så det plejer at være en spot, som kan kaste nogle fisk af sig.